Det er kampsættet med Sonic the Hedgehog og den gigantiske Eggman-robot. Brug katapulten til at sende Sonic hurtigt gennem luften. Og nej, han brugte jetpacken! Pas på hans angreb! Sonic besejrer den gigantiske Eggman-robot. Men han kommer tilbage, så Sonic kan besejre ham igen og igen. Med Sonic the Hedgehog Giant Eggman-sættet får du robot, katapult og Sonic-figur, der kan angribe.